Så YouTube. Endelig videoer. Jeg kan forstå, at jeg glemte det, fordi jeg har ikke lavet det med kanal, og det var jeg i går, eller i forårs. Og undskyld, jeg ikke har lavet en video, det er helt vanvittigt, jeg ikke har det. Men nu vil jeg gerne lave en video. Jeg fik det første loot. Og Luca, min ven, hvis du kigger med, så er jeg syg i dag. Jeg kommer ikke i dag i skolen. Jeg siger faktisk gameplay, hvis du hører efter, så vil jeg rigtig gerne spille med dig, hvis du hører med her. Så vil jeg rigtig gerne spille et game med dig her med Ghost, og jeg skal lige få min Black Ops i gang, og så kan vi også spille Black Ops sammen. Det kan vi godt. Altså, du er mit allerste. Jeg er 100. Du er 100% min største. Jeg er 100% din største fan. Jeg har set alle dine videoer. Og jeg ved, at du har dine videoer. Og det håber jeg, du kommer til. Og jeg er syg i det. Har jeg fortalt det? Jeg har. Her er bare, når man ikke rammer, og man har lige 2 skud tilbage. Bum, så dør man. Kender jeg det? Ja. Men ved I hvad? Jeg vil gerne have et like, hvis I vil smide et like ud. Det vil være en stor hjælp for mig. Så bare jeg triller alle mine videoer ud, så hvis I giver nogle likes med det. Altså hvis I giver et like, så skriv den der, okay lad os sige, den der først skriver ned i kommentaren har vundet, at det kan komme med i et team. Skal vi starte et team sammen? Det bliver fedt. Det kunne det være.
Okay. Jeg har kun 2 skud til. Det var lidt ondt, det der. Okay. Vi skal have det. Ja. Så jeg fandt lidt en picture her. Boom. Okay, hvis jeg er god, så smider like. Og hvis I vil være med til at starte team, så skriv ned i kommentaren, at I vil gerne være med til et team med mig. Det er ikke den, der først skriver. Alle dem, der skriver, at jeg vil gerne have team med dig, så vælger jeg dem, der vil være med til at lave team. Okay, det er ordentligt, hva'? Hvad siger vi det? We're back. Satcom uplink enabled. Se hvad det kommer med. Okay, bare skriv ned i kommentaren, at de vil lave en start team. Så vælger jeg det, hvem der skal være med i team. Og det kan godt være, at det bliver 4 stykker, jeg vælger, eller 3. 3 stykker, jeg vælger. Så bare skriv ned i kommentaren. Og hvis dem, der skriver ned i kommentarerne, de vil gerne være med til starte team, så spiller vi kun Call of Duty i vores team. Det gør vi. Altså, vi kan også spille lidt Minecraft og sådan noget på computer og sådan noget. Men vi spiller mest Call of Duty Black Ops 2. Det vil jeg gerne være med til. Altså, vi vil spille lidt Call of Duty 2, Black Ops 2. Og så kan vi også spille Call of Duty Ghost. Og så kan vi også spille Minecraft computer og Call of Duty Modern Warfare 2 og Call of Duty Modern Warfare 3. Det er nogle bestemte spil, jeg kender. Og vi kan også spille Crysis, hvis jeg kender det. Det gør Seafax i hvert fald. Vi kan også spille lidt jeg kan virkelig spille. Jeg kan også spille lidt Far Cry 4 og noget Assassin's Creed. Jeg tror, det var alt for den her lille video. Så bare skriv i kommentaren, at I vil gerne være med til start team. Og så vælger jeg 2-3 stykker. Det var det. Hej hej.